Tom Skjellov, vi står her i på tårn 2 på 5. sal, der er en lejlighed på 122 kvadratmeter. Rigtigt. Den har du til salg. Hvorfor er det, man skal købe den? Det skal man gøre, hvis man vil bo helt centralt i Danmark generelt, kan man sige. Vi har fantastisk flot udsigt. Det vil du også kunne selv se med dine egne øjne. Central placering. Vi har nemt til transport, lufthavne. Vi rammer rigtig mange arbejdspladser fra den plet, vi bor i. Og det her, det er jo et centralt sted. Du har nemt til indkøb. Du har Kulturøen. Nu kan jeg næsten se, at du har den i baggrunden. Så der har du bibliotek, restauranter, biografer. Altså Middelfart og Centrum har rigtig meget at byde på. Og når vi så supplerer det med et byggeri som det her, så kan man næsten ikke få det meget bedre. I har solgt 11 ud af de 40 lejligheder, der er i det her kompleks her. Er det tilfredsstillende på nuværende tidspunkt? Ja, det vil jeg mene helt sikkert, det er. Vi har solgt de første 8, var jo solgt allerede bare på byggestadiet næsten. Og det er først nu, vi begynder ligesom at kan fremvise en reel lejlighed med det interiør, der nu er i sådan en lejlighedstype som den her. Ellers så har det jo været rå beton, som folk egentlig har skulle tage deres købbeslutninger ud fra. Og hvem er de typiske købere? Det er fra 50 og op efter. Og hvad går de efter? De går efter en central placering, noget sikkerhed og noget nem adgang til handel. Kan leve livet og nyde den udsigt, der nu er her. Og så i det hele taget, det materialevalg, der er her, også, synes jeg også er super.